I fiskeafdelingen der er vi rigtig skrappe på alle mulige former for fiskeri. Primært kystfiskeri. Det er i hvert fald min store passion og det, jeg ved allermest om. Når man skal ud og fiske, så er der mange valg at tage angående stang og hjul og hvad man skal fiske med. Det kan sagtens virke lidt uoverskueligt, men der står vi klar til at hjælpe med at råde og vejlede. Nogle gange kommer folk herned og har kun lige fundet deres stang ude i deres carport og ved simpelthen ikke, hvad de skal bruge af fiskegrej. Og det kan vi godt lide at rådgive kunderne om. Hvad enten de vil ud og fiske fladfisk, eller de vil fiske havørred eller hornfisk, så har vi et meget stort udvalg hernede af en masse grej. Det er helt vildt fedt at dele min passion og min erfaring med mine kunder, så jeg kan være sikker på, at folk går herfra med den bedst mulige oplevelse, og det grej, der passer allerbedst til lige præcis deres behov. Vi er rundt og se en masse nyheder hver år og køber alt det fede ind, som vi kan se passer til vores kunder og til fiskeriet i vores område. Det betyder, at vi er altid med på moden og har det sidste nye skrig. Det er fedt at kunne rådgive folk og hjælpe nogen til at få en bedre oplevelse på kysten. Det betyder meget for os hernede, at de kommer ud og får en god oplevelse. Her har vi vores startpakke med stang, hjul og vaders og blink. Lige nu kan du spare 35%. Tryk på køb nu og kom ind på vores hjemmeside og se alt vores fiskegrej.